Ja, velkommen Peter Kofod. Du er det, man kalder internetaktivist, og du beskæftiger dig meget med retssikkerhed på nettet, og du har blandt andet interviewet Edward Snowden. Og så er du også ganske kritisk over for den måde, som den her hackerretssag er foregået på. Hvad er det, der er galt efter din mening? Det, der er sket i dag i retten på Frederiksberg, det er et frontalangreb på retsstaten. Der er 2 mænd, der er blevet dømt for en meget alvorlig forbrydelse, uden at der er fremlagt skyggen af bevis mod dem. Jeg siger ikke, at de er uskyldige, eller om de er skyldige, det aner jeg ikke, og det er også principielt ligegyldigt. Det, jeg siger, det er, at der er ikke fremlagt beviser. Hvad er det for nogle beviser, du savner? Noget, der kan binde dem personligt fast til sagen, ikke bare den ene tiltaltes computer. Det er rent bananrepublik, det her. For eksempel i dag, der sagde så dommeren i retssagen, jeg tror, at det står i begrundelsen til dommen, at den ene tiltalte, svenskeren Anna Katta, at han ikke kunne bevise sin uskyld. Og det er jo fuldstændig vanvittigt. Man skal ikke bevise sin uskyld. I en retsstat, så er det anklagerens opgave at bevise ens skyld, uden enhver rimelig tvivl. Ellers så kan man simpelthen ikke dømmes. Men nu har sagen jo altså været ført ved en dansk domstol. Betvivler du fortsat hele sådan, retfærdigheden i den her sag? Ja, fuldstændig. De på en eller anden måde slår dem afsted med det her, og det er lidt svært at se, hvorfor, men måske er det, fordi sagen den er meget teknisk i sin natur, så det er svært at forstå for alle mulige almindelige mennesker. Og dels så har man fået tegnet et billede af de her 2 tiltalte, som om de er nogle dumme svin, men det er fuldstændig ligegyldigt, både det med, at sagen er teknisk af natur, og de 2 tiltalte, de kunne være pædofile, kommunistnazister. Det er fuldstændig ligegyldigt. De har stadigvæk krav på en fair retssag, og det har de bare ikke fået i det her tilfælde. Endnu i hvert fald. I stedet for så har vi set, at politiet og anklagemyndigheden, de har løjet for Folketinget. Det vil sige, at politiet har siddet inde i retten og løjet for dommeren, og blevet afsløret i det, uden at have fået konsekvenser. Det er nogle meget grove beskyldninger, du her kommer med. Lad os lige prøve at høre, hvad CSC siger om dagens afgørelse i retten. Jeg synes, det er vigtigt for alle, at man slår fast, at man ikke kan gøre sådan nogle ting ustraffet. De huller, som de har benyttet sig af, hvad er der sket med dem? Jamen, vi har sammen med vores kunder og sammen med Center for Cyber Security, som vi har arbejdet tæt sammen med under hele sagen, gjort en række tiltag for at forbedre sikkerheden. Og jeg kan selvfølgelig ikke komme ind på, hvad det er for nogle tiltag i sagens natur, men vi har gjort en række tiltag. Jeg ved, du også har en holdning til hele CSC's rolle. Hvad er det, du mener her? Du sidder og griner lidt. CSC, de får mega mange penge smidt i nakken, skattekroner, for at passe på vores allesammens personfølsomme data. Og hvis der er noget, den her sag har vist, så er det, at de har været så elendige til deres arbejde, eller så ligeglade, at en flok aber med lommeregner, de kunne have gjort det bedre. Det er fuldstændig grotesk, at et firma, der får den slags penge, at de ikke har bedre styr på sikkerheden. På samme måde så har vi set, at politiet, de har lavet CSC selv om at efterforske den her sag. Det kan jeg ikke komme i tanke om noget andet tilfælde i Danmarks historie, hvor en privat aktør får lov til at efterforske en sag selv, og især ikke en privat aktør, der selv er forurettet part i sagen, og som har alt muligt at skjule, fordi de rigtig gerne vil have forlænget deres lukrative kontrakter med staten. Men du anerkender jo, at der er nogen, der har gjort noget ulovligt. Du mener så ikke nødvendigvis til de personer, der i dag er kendt skyldige. Vi er vel nødt til på en eller anden måde at gribe ind over for det her. Nu er der altså ført en retssag, og retten har talt. Hvad mere skal der ske, hvis du synes, retfærdigheden ligesom skal fyldes? Jeg er fuldstændig enig både med, hvad du siger, og hvad hendes CSC-damen sagde lige før. Det her er en alvorlig sag, og den skal efterforskes ordentligt. Det er den ikke blevet. CSC har selv undersøgt deres egne systemer, mens politiet har koncentreret sig kun om de ting, der kunne belaste de 2 tiltalte, ikke de ting, der peger alle mulige andre steder hen. Og igen, CSC er et privat firma, der har fået lov til at undersøge sig selv. Det er ligesom, hvis jeg ringer til politiet og siger, at naboen har slået min kone ihjel, så håber jeg eddermame, at politiet de for det første undersøger, om min kone er død, og hvis hun er, at de så vil undersøge sagen til bunds. Ikke bare de ting, der peger på min nabo, men også det, der kunne pege på andre gerningsmænd, eller det, der eventuelt kunne pege på mig, hvis der var noget. Det her, det er et frontalangreb på retsstaten, og sådan nogen som dig, journalister, I er simpelthen nødt til at kalde en spade for en spade. Og i det her tilfælde, der er spaden, at det her det er virkelig til at lukke op og skide i, og vi kommer alle sammen på røven. Ikke bare de 2 tiltalte, som sikkert er nogle dumme svin, hvis det her det får lov til at fortsætte sådan. Og nu vil jeg jo nok aldrig benytte den form for sprogbrug, som du her anbefaler mig at benytte. Men lad mig til sidst spørge dig, Peter Kofod, vil du gøre noget? Vil du opfordre til, at nogen anker, eller hvad har du tænkt, at du er meget engageret, kan jeg høre? Jo, tak. Altså, jeg har ikke fantasi til at forestille mig andet, end at i hvert fald, at svenskerens advokat ved ankesagen, jeg ved ikke, jeg kender hende ikke, men det her, det skal i hvert fald forhåbentlig en tur omkring Højesteret. Og uanset det, så hvis der er noget, den her sag har vist, så er det, at CSC, de burde sidde på anklagebænken. Så hvis der ikke er nogen, der rejser en tiltale, altså politiet og anklagemyndigheden rejser en tiltale, så håber jeg virkelig, at en stor gruppe danskere, og jeg vil helt klart være iblandt den, vil starte et kollektivt søgsmål mod CSC.